foran ikke. Jeg skal bare give en hurtigt. Se alle de kører. Det er så mange kører. Den er helt skidt. Nej. Prøv at se alle de kører. Hold kæft, den er stor. Den er højere end mig. Den er højere end mig, den. Det kan godt. Hvor der kommer Så så må du stadigvæk køre ud. igen. Det er på havet. Ja. Det er jo ikke travlt. De har sagt madvejen. Prøv at se der. Prøv at se, hvor meget der er. Så kan de leve igen. Prøv at se, der flyver. Der kommer flere. Mange lige om lidt, der kommer kæmpe. Ja. Ja. Der er der. Den bliver ved med at komme. Ja, den nye, nu kom 20'erne. Nu kom der en 20. Nej. Nej, den lige op. Prøv at se, hvor de går. I forhold til folk. Folk står inde i forhold til folk. Hvor kører der står inde i forhold til folk. Bravo! Det er en anden går fuldstændig. Kig nu, eller? Og se, hvor mange der er derovre. Der er derovre. Hvor der kommer støtte. Der kommer stadigvæk køre ud. Nu kom Der kalven. står noget bag i, så det kan ikke ture og gå. Men der er godt nok nogle mudder deroppe i starten. Ej, dem der, de var altså ikke træde i. Ej, nu kommer de tilbage igen alle sammen. Nu skal jeg se, som de klappe. Skal vi lige se, om vi kan finde en tyr? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der er tyr. Hold op, hvor de flyver. Ellen, hvad laver du? Hvordan er den løs i huden? Ej, hvor er den flot. Hold kæft, prøv lige at se her. Så gutter, så var det for i dag. Så fik jeg det over. Ja, nu kommer de igen. Kadang. Hvorfor har den der nogen hals? Den har nogen hals. Den er fordi, det ikke kan smide. Det er sgu malkes, den der. Den der er sgu malkes.